Vi sidder og tegner op. Tag det op. Ja. Hvad tegner vi op? Prøv at tegne det. S. Hvad tegner du det? Tøj. Det er til et skilt. Ja. Stik. Katrine, hun siger, at det ligner et S. Er det rigtigt? Ja, der står S20. Skal der det? Jo. Okay. Thomas, der er så meget. Du har en lille bedring. Tak for det, Simon. Ja, men du må gerne tegne den op med den der. Og så bare ligge, den brede skygge skal ligge her. Og her. Og herude. Hej Peter. Hej Peter. Hej Peter. Skal du spørge mig til dem, han laver? Han laver. Hvad laver? Jeg vil lave noget. Nej, det er nu er det pizza brød, vi skal have her til middagen. Så jeg håber, det kommer til at blive rigtig lækkert. Skal det bages på bålet, Peter? Nej, vi havde faktisk regnet med, at vi skulle bage i ovnen. Men vi har snakket om, at vi skulle have bagt nogle andre ting på bålet senere i dag. Vi snakkede blandt andet nogle pandekager, måske. Det lyder lækkert, bare kan tænke. Ja. Det er godt, Peter. Tak for det. Tak. Så, Jette, hvad er du har gang i, Jette? Hvad er jeg? Kan du kigge på kameraet? Jeg kan kigge på kameraet. Om jeg kigger til kameraet? Ja. Du skal snakke til kameraet, så vil vi ikke høre dig på det. Jeg har ikke snakket til kameraet. Ja. Pannerne af, så kan være pandekager. De var snavset, Jette. Ja. Det var godt, Jette. Hej, Anders. Hej, Anders. Hvad laver du, Anders? Hvad sliver du på? Hvad sliver du på? Den her streg, jeg vil tage af. Er det for, at man ikke får sådan en splinter i fingeren, når man rører ved den? Nej, det er bare fordi, jeg er tegnet på det. Er det bare for noget, Anders? Det er sat streger, hvor skoene skal i. Nå, okay. Ej, hvor flot. Nu kan den lige vente. Ja, vi kan også lige, hvis du lige rykker den. Skal der stives på den anden side også? Ja, der skal først skrues. Det var Bent, der sagde noget der. Prøv lige at sige det igen, Bent. Der skal først skrues. Skal jeg lige sætte den først ind? Det er jo lige ved. Hvad er det gang i? Vil du fortælle os det? Hvad laver I? Fortæl, hvad det er, Martin. Jeg ved det ikke. Det har jeg lige fortalt. Ja, men jeg ved jo ikke, hvad du planlægger. Ja, du kan da bare sige, den er til. Den er til at brænde. Ja. Så skal til at stabe brænde på, ikke? Åh. Oh. Smart. Hvis I filmer derovre, så kan I se over under den brændestab, der er ikke lige så den om. Hold da op. Kan I fortælle, hvad I laver? Nej. Vi står herovre, så kan folk komme over og være med og lave en pandekager. Ej, hvor lækkert. Det er et tilbud til folket. Fornuftigt. Har du fået lavet en pandekage, Martin? Eller er det klatkage? Hvad var det, jeg sagde det der med margarine og svamp? Spider. Altså, jeg skal da selv smukke dem. Ja. Men der er flit der. Katrine, skal vi lave en pandekage? Nej. Vil du have en pandekage? Nej. Jeg vil hellere have en rest af skumfidus. Skal du ikke lide min klokke? Jo, der er i hvert fald skumfiduser. Og skumfiduser? Ja, derovre. Hvad er Kasper? De der skumfiduser, er de til pynt, eller hvad? Nej, nej. Nej, hvad er de så til? Det er også det. Er det nu, man laver dem? Ja, det er det. Skal vi lave en skumflus? Ja. Ja. Kunne du tænke dig en skumflus? Nej, Katrine. Nej. Tror du, vi har nok? Ja.